Og så træk lidt fremad. Nemlig. Og hold lidt tilbage. Nemlig, det er rytmen i kubansalsa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, og så højre vi tilbage. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Og så må man godt bruge kroppen lidt. Jeg tror, der er nogle, der er 20 større, der kan lidt flere grundsving. Det her er i hvert fald meget flot. 1, 2, 3, 4, 1, 2. Så må vi tage den fremad. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Højre. Venstre. Nemlig. Godt. Og uden armene. Siddelomplads. Uden armene. Godt. Så går vi videre, vi stiger. Frem med venstre. Tilbage på højre. Frem med venstre. Tilbage på højre. Frem. Og lidt krop på. Lidt krop på. Nemlig. Godt. Så tager vi den klap på det. Og armene hver. Efter. Vi sælger. Godt. Og tilbage igen. Bagud. 1. Hånd om 1. Armen på. Der. Sid. Nemlig. Efter. Og det næste grundtrin igen. Grundtrin 2. Lille. Brug hånd. Så ryster vi lige skuldrene her.